Var du dygtig, Jane? Går pis godt, det der. Det er det rigtige, du er fat i. Og uden hænder, bro. Ja, kom. Kom så. Der er klar. Ja. Det er fordi du skal løbe, bro. Den er meget nem. Det er meget nemmere, når man løber. Jeg gjorde det lige før. Jeg tonser bare afsted. Yes. Kan man ikke? Kom on. Mere fart på! Ikke så godt, damn fast. Nu tror jeg egentlig, det er fordi hun var let. Det er slet ikke. Ah, jo, det var det, Jan. Du er en fjer. Du er lettet nu. Ja, så skal han lige. Hvad skal han? Ja, han gav den lige lidt gas. Hello, are you ready? Jeg skal have en blok for mig snart. Du kan godt udsyn heroppe fra Grand Canyon. Jeg kan se helt ned i dødens gale. Så du hul. Ej, nu er den der kraftedeme igen, Per. Det gider hun ikke mere. Det kvinder jeg. Skål. Du ser lige til, inden du hopper, ikke også, Aske? Ah, det kan. Så, bro. Det tror jeg. Det er lige ved at være der. Ja, kom bare. Nå, Asger, jo, gå for ned. Det er dem derovre. Nej, jeg ved ikke, om det er. Men ja. Tag chancen. Kom nu, Asger, tag chancen. Hørte du det? Jeg lovede at sige klar, Asbjørn. Ja, det er da bare for, at du skal stå her og være til grin. Han står der og griner nede den anden nu. Og med Asbjørn. Han sidder stadigvæk oppe i det højeste træ i byen. Nej, ikke lige jo dernede. Hvor er du henne? Det er fordi, der er 3 oppe. Hvad laver du så, Jan? Du står ude her. Vi står og tisse med de sidste 3 trin der. Det er der er klar. Du kan ikke gå stærkt, Jan. Hold lige den der. Ja. Jeg vil lige stikke lige en spil op på kinden. Er vi klar? Kom bare. Ja. Ja, i armgang. Kom så. Ja.
satans på. Du er lidt langt til om det! Er det ikke tung nok, det? Hvad skal man så? Ja, vi andre kom jo hele vejen. Ja, Lad lige være med at ryste tøjet. Hvor bliver Aske af? Jeg tror ikke, man skal holde fast i den der, Per. Man kommer bare så langt ud. Du skal ikke hækle dig endnu. Ej, hvor er den klar. Jeg tror ikke, jeg gør. Det er så godt. Det er godt, det der. Så, oj, hvor er det så bra. Hå? Fuck, det er hvor er det gørt. Nej, for satan, prøv at se, du knægt. Ole, er noget i går? Nej, Fuck. nej. Hvad så? What the fuck? Han er rød ude. Men hvad så? Hvis man kommer tilbage, Nå, ja, det er bedre der. nej. Over. Det er se om Aske kan koncentrere sig. Og filmer du langt op, ja? Ja. Jeg har prøvet. Scary! Fucking langt ned, mand. Det er fedt. Nogen, der henter sådan noget. Nå, jeg kører. God tur. Ja, der er smæk på. Han er så Mark 1, Mark 2. Hvor er væk?